Her i anden halvdel af juni måned 2013 begynder tingene at se færdige ud, som man kan se. Men der er jo også kun en måned, cirka en måned til byggeriet skal afleveres. Vi står i bygningen 171 på øverste plan i øjeblikket. Og så man kan se, at alle installationer er færdige, overflader er færdige, gulve er færdige. Vi kan ikke se gulvene, de er dækket af med plader for at beskytte gulvene, indtil lejerne kommer ind. På taget på 171 er penthouse ved at blive færdiggjort. Svalegangen rundt om huset er færdig med nye værn og belægninger. I de andre bygninger, bygning 172, 73 og 1710, der er vi sådan set på samme niveau. Gulve er lige ved at være færdig. Malerarbejde, installationer er stort set under afslutning. Ude i terræn, der kører vores belægningsfolk. I øjeblikket er vi ved at etablere det nye trappeforløb ned til underste plan i bygning 171. Op på den forsinkede vej er bundopbygningerne i gang og belægningerne under opstart. Udvendigt slutter vi så af med gartnerarbejde. Der skal plantes træer, der skal laves udvendig belysning, og det er noget, der forløber over den næste måneds tid.